Velocity winning their first major championship. I dag er journalisten Alex Bruun og kameramanden Gustav Stenberg taget ud for at finde ud af, om danskerne ved, hvad e-sport er, og om de ser e-sport som et rigtigt sport. Ved du, hvad e-sport er? Ja. Det er internet. Computerspil. Ja. Ja, det tror jeg godt. Det er al form for computerspil, som er konkurrence. Ser du e-sport som en rigtig sport? Det gør jeg faktisk, ja. Nej, det gør jeg ikke. Ja, det synes jeg. Ja, det er jo sport. Hvorfor ser du e-sport som en rigtig sport? Fordi at det er også atleter. Jeg føler også lidt, at man går virkelig op i det. Gaming er blevet meget mere stort. Så der er folk, de går virkelig op i det, de øver sig hver eneste dag. Minimum, de dygtige professionelle øver minimum 8-10 timer om dagen. De dyrker også fitness og så videre ved siden af, bare for at holde hovedet med. Fordi man skal også lave noget andet ved siden af aktiviteter, ikke? Man kan ikke sidde foran skærmen hele tiden. Men det er blevet stort. Det bliver rigtig, rigtig stort. Det er kommet for at blive i hvert fald. For jeg synes, der er så meget omkring det, både på tv og at de går op i det. Jeg har også læst, at de har fået nogle trænere ind omkring, hvor de virkelig går op i det for at træne sig selv. Altså har noget syn på. Så mere og mere sådan noget. Jeg tror, jeg lige skal vende mig til det, men det er jo mest fordi, man bare har en idé om, at sport det er noget, hvor man er udenfor og sveder. Men der er jo alt muligt andet, som vi egentlig kalder sport, hvor man ikke er super aktiv, så det tror jeg gør. Hvorfor ser du ikke e-sport som en rigtig sport? Jeg ser en rigtig sport, så jeg godt ved at skak og se som sport. Jeg ser en rigtig sport som noget, hvor man sådan fysisk bevæger sig og sådan træner kroppen. Det er jo nok fordi man sidder stille, synes jeg, så ikke det er nogen rigtig sport. Jeg opfatter sport som noget, hvor man er fysisk aktiv. Det er man ikke rigtig i.